det problematiske i verden er jo enormt interessant. Og jeg hævder jo, at verden er problematisk. Men det er jo igen vores forestillingsevne og iagttagelsesevne, der definerer, om den er problematisk eller ej. Og jeg bilder mig jo ind, at vi hele tiden producerer problemer. Og vi lever endda af dem. Altså det er simpelthen en måde at være til på. Og at bygge ting, eller anlægge veje, eller forstå verden, det er via det, sådan det problematiske. Den anskuelse, vi har på verden, det er, at den er uforståelig. Den er umiddelbar og besværlig. Altså, jeg synes generelt, der mangler noget kærlighed i arkitekturen. Det må jeg sige. Altså, den her, jeg ved godt, vind og vejr i vores del af verden har en indflydelse på arkitektur. Men ikke desto mindre, så er den forholdsvis kold og kynisk og metallisk. Hvad enten det er glas eller stål eller lignende. Men jeg synes sådan generelt, at arkitektur kan også gøre mig enormt trist. Jeg synes, arkitekterne besværliggør oplevelsen. Og så kærligheden. Altså, man skal jo bruge de ressourcer, vi har som mennesker. Og der synes jeg, at den moderne arkitektur i den grad oftest tager udgangspunkt i en form. Hvorimod jeg synes, vi har så mange andre tilgange til noget tredimensionelt. Jeg har ikke det behov for de her rene nordiske flader, som har gjort os lidt verdensberømte på en eller anden måde. Jeg vil have noget andet. Det første rum, jeg har fra min barndom, når vi besøgte København, det var Tivoli by Night, altså lyset. Så der var ingen gadelamper der, hvor jeg voksede op. Så det her farvede lys i mørket, det var altså magisk. Og så var der lys på motorvejen, når vi skulle hjem ud af København. Det var magisk. Jeg vil godt tale om et værk, som i princippet forestiller, at man har taget en verden, og så har man lavet sådan en upside down. Det vil sige, at man har taget det billede, jeg har taget det billede, som jeg har forestillet mig. En form for nogle lineære former, altså en horisontlinje, og så en bygningsværk, men begge billeder stammer fra en horisont. Og den horisont har jeg så stillet på højkant. I det frirum imellem horisonten, altså et vand for eksempel, eller et land, og så et bygningsværk, der er der jo en atmosfære. Og den atmosfære har jeg ligesom gjort lyserød. Og det er sådan, jeg arbejder. Jeg forestiller mig ligesom det hele som en samlet ting. Altså det vil sige bygningerne, horisonten, atmosfæren, de fugle eller solen. Jamen, ideen er jo, at de mennesker, som ser mine ting, de her grafiske værker, ligesom får fornyet hvorledes at arkitektur egentlig, hvad elementerne af arkitektur godt kunne være. Så det er jo i virkeligheden et spinkelt håb om en fornyet arkitektur. Jeg synes jo, at folk skal skynde sig herind. For det første må de jo hungre efter noget kulturelt. Altså, jeg har faktisk gjort mod med mine egne værker om, at der skulle være den her lidt skærmlignende udtryk. Altså det digitale, selvom det på ingen måde er digitalt. Men jeg tænker jo, at vi må være rigtig mange, som er ked af at være blevet så digitale her på det seneste. Så hvis man på nogen måde er træt af det, så er der jo her i DAC en mulighed for, via den her udstilling, at fornemme den her rummelighed, altså hvor højt der er til loftet, og hvorledes at få en forståelse af det arkitektoniske, hvorfor det har så stor en indvirkning på os som personer.